Jeg regner med, at jeg skal køre nogle år endnu, så det er for tidligt at falde af på den. Jeg er også med til at holde en lidt yngre, i stedet for at vi går helt bagud af dansen. Så det her er Carl Nørgaard, og er 59 år gammel, og jeg driver Lindegård her ved Randers. Og jeg er så småt gået i gang med præcisionslandbrug. Så går vi ind og finder tildelingskortet. Det skulle være der. Og så er det farvelagt. Så skulle vi være klar til at køre. Jamen, vi håber jo, at der, hvor det står rings nu, at det får lidt mere gødning, så det kommer med op, så de bliver mere ensartet ved høst, og vi undgår at lege sig i. Får det samme gødning, som det har fået før. Nu bliver det bare fordelt, så de rings der i marken, hvor det står rings, at det får lidt mere. Det får godt dobbelt så meget der, hvor det får mest, som hvor det får mindst. Jamen i år, der overfører vi direkte fra computeren og så til traktoren. Og det fungerer. Jeg synes egentlig, det er rimelig nemt at gå i gang med. Jeg kan egentlig godt lide at se arbejde med det. Men det går stærkt. Og det vil nok gøre de næste mange år også. Vi er nødt til at følge med udviklingen. Og det er også med til at holde en i gang. I stedet for at man bare sætter sig ind og siger, det giver vi ikke lære. Så bliver man først gammel.